Jens Midtjylland møder FC København næst sidste spillerunde i Superligaen. Hvis vi skal lægge 100 kroner på et spil, kan Axel, hvor skulle lægge det sende? Så er det over 3 mål. Jeg tror, der bliver rigtig smæk for skillingen, og der bliver åbnet godt op. Så jeg tror, der vil komme mange mål. Dejligt underhold. Per? Ja, jeg er også lidt med på den der med, at det skal være over 2,5, altså mindst 3 scoringer. Men den har Gaxe jo taget, så jeg vælger at sige, at jeg tror, at motivationen lige præcis er 1% højere hos ulvene. Så ulvene æder løverne. De gør det muligt, men de gør det kun smalt. Så en sejr med 1 mål til Midtjylland. Oh, I er meget præcis. Jeg tror faktisk, at de kommer blæsende ud, som du også har talt om i den lange analyse. Og jeg tror, at Midtjylland scorer først før ved pausen, og så tror jeg faktisk også, at de ender med at vinde kampen. Budene fra os tre, find dine favoritter, som altid er adressen unibet.dk.